Folkebladet sætter fokus på e-sport, og vi gik derfor på gaden for at teste horsensianernes viden på området. Du ved, hvad e-sport er? Nej. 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 E-sport. Nej. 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 E-sport. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Der var dog mange gode bud på, hvad e-sport kunne være. Et eller andet internetgame, et eller andet. Jeg tror, det er en forretning, der ligger i centret. Sport på internettet eller noget? Det er vel nok en sportsbutik? Det er et eller andet med computeren. Ikke? Men der var rent faktisk også nogen, som havde styr på det. Det er, hvor de spiller spil over nettet, og så bliver det filmet, mens de spiller. For eksempel bliver sendt på Zulu, ved jeg. Ja, det er, når folk sidder og spiller på computer mod hinanden på et eller andet spil. Det er computerspil på højt plan, så det bliver spillet seriøst. Og jeg spiller selv meget computer også, så jeg ved godt, hvad det er.